Mimi. Hej. Mimi. Hejsa, RepairGuide.dk her. Åh, for helvede. Mimi. Hej alle sammen, og velkommen til RepairGuide.dk. Ja, det er ikke altid lige nemt at lave video, men sjovt, det er det i hvert fald. Hej. Og velkommen til RepairGuide.dk. Og her for et stykke tid siden, der lavede jeg en lille video omkring sådan en Netatmo Healthy Home Coach. Og tillykke til Anders Eskildsen, som vandt den i den sidste ende. Og den kom fra Smart.dk. Den havde de sponsoreret, Smart.dk, over i Jylland. Rigtig fed butik med alle de fedeste dimser. Ja, og det koster også lidt. Det er ikke Kina Wong-vare. Det er de fede dimser, de har derovre. Man kan nemt blive ruineret, men det er jo kun penge, som man siger. Men jeg lavede en video om Netatmo, og de synes derovre, at det gjorde sgu egentlig meget godt. Så Fille, kunne du ikke lave en video mere omkring en Point All-in-One-alarm fra firmaet, der hedder Minute? Jo, det kan jeg da godt. Smart.dk har altså sponsoreret den her alarm, og den giver jeg selvfølgelig væk til jer, når jeg er færdig med den her test. Men vi pakker den her op, og så er der nogle af de ting, som den påstår, den kan, som vi selvfølgelig skal have testet af. Så skulle vi ikke bare gøre det? Og mens jeg pakker den her op, så lad os lige tage speksene. Den har 5 timers opladningstid. Den er altså med batteri i den her. Og batteriet holder et sted mellem 4 og 6 måneder, lidt afhængig af, hvor meget aktivitet selvfølgelig der er på alarmen. Men sådan her ser den ud. Og den er 85 mm i diameter, og så er den 46 mm høj, altså 4,6 cm høj. Og i æsken er der også et kabel, et ladekabel. Og den skulle altså kun holde 4-6 måneder. Manual, det gider vi ikke. Og så er der et USB-kabel med her, og amen, er det ikke fantastisk. USB-C-kabel. Tak, Minute, eller hvordan du nu siger det, for at levere et produkt, som har et USB-C-opladekabel. Det er fantastisk. Tak for det. Og den fede måde at montere den her på, hvis ikke man ønsker at bore huller i sit loft, så er den her plade her faktisk magnetisk. Man kan enten køre en skrue igennem her, men man kan også pille det her 3M-tape af, og så klister den fast i loftet. Og så er den jo altså nem at komme til, fordi den sætter sig ret godt fast med det her magnetsystem her. Og så lige nem at lade. 5-6 timer, så er den ladet op igen og kører knap et halvt år. Men ellers er der ikke meget at fortælle om den. Der er sådan lidt gitter omkring den. Jeg går ud fra, at det er i kvæg nogle sensorer, der sidder derinde. Og så er der en tænd-sluk-knap her på bagsiden til at aktivere den med. Og så skal den selvfølgelig sættes op i en app, ligesom alt andet. Produktet kører 2,4 GHz, ligesom så mange af andre af vores dimser, så husk, at du har, eller sørg for, at du har et 2,4 GHz netværk kørende derhjemme også, til at tilslutte den her. Og så anbefales det, at hvis man har mere end 50 kvadratmeter, så anbefales det, at man installerer nogle flere af dem her. Den skulle kunne dække 50 kvadratmeter, som sagt, men det vil måske være nærliggende at sætte sådan en her op i soveværelset også, eller på hver af ungernes værelse. Og hvis jeg lige tager specsheetet her, ifølge Minut selv, så kan den her pointalarm, eller ikke kan, men så har den her pointalarm nogle sensorer, og der er blandt andet motion detection, der er window break, altså hvis den hører glasskår. Skulle vi ikke tage og teste det, om den rent faktisk kan det, så smadrer alt andet. Og så er der temperatursensor i, så er der alarm, hvad hedder så noget? Alarm genkendelse. Der er ikke røgalarm bygget ind i den her, men den kan genkende lyden fra en røgalarm, så du får besked på din mobiltelefon.
Og det er meget fint. Mange af os derhjemme har... Der røg mit, mit script fra mit kamera, så nu kan jeg ikke huske, hvad jeg skulle sige. Her er mit script. For helvede, mand. Det er noget dårligt tape, jeg har sat op her. Ingen RepairGuide.dk-video uden en eller anden form for mishap eller fejl. Hvad sagde jeg? Jeg sagde, at den kunne genkende din røgalarm. Der er ikke røgalarm bygget ind i den her, men den kan genkende lyden fra dine egne røgalarmer, og vil så give dig besked på din mobiltelefon. Så er der indbygget fugtighedsmåler, og så har den en eller anden intelligent ting i sig, en algoritme, som gør, at hvis der bliver for fugtigt hjemme hos dig... You suck, you jackass! Vi prøver lige en gang til. Hold nu kæft, mand. Hvis der bliver for fugtigt hjemme hos dig, så kan den her via noget intelligens altså give dig besked om, at du muligvis har fare for skimmel. Og så er der noget pathlight. Der skulle være noget lys i den her om aftenen. Muligvis bliver det aktiveret, når der er motion på. Og så er den tamper-proof, det vil sige, at den er herværk. Hvad fanden hedder sådan noget? Den detekter, om der er herværk på den, og nu er der ikke så meget herværk at lave. Men det, den detekter imod, det er, hvis den bliver fjernet fra den lokation, den er monteret, så vil du få en besked om, at den er blevet fjernet. Og så er der en eftersigende en meget høj sirene i den her. Så den er altså sådan en all-in-one alarm og home environment detector. Den kan lidt af de samme ting, som NetAtmo'en kan. Den kan også måle tryk, det atmosfæriske tryk, hektopascal. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge det til, men der er altså en sensor i, hvis man har brug for de informationer. Og så vidt jeg har kunnet finde ud af, så skulle den her være hugel. Oh my god, det bliver noget af en lang video det her. Denne her skulle være Google Home Assistant kompatibel, og så skulle den kunne sættes op mod IFFFT. Ift. Skulle den også være kompatibel Alexa og Apple HomeKit er planlagt. Der er endnu ikke nogen... Hold nu kæft. Lady A og Apple HomeKit er planlagt, men det er endnu ukendt, hvornår det kommer sådan rent datomæssigt. Så tror jeg fik sagt det hele. Det man lige skal være opmærksom på, det er, at der er to måder at køre den her home alarm på. Man kan køre den som en free, eller man kan køre den med en subscription. Jeg er meget imod alt det her med abonnementsservices, men det kan man så selv vælge, om man har brug for den funktion. Der følger 12 måneders gratis premium abonnement med. Og den eneste forskel, der er på den gratis version og premium-versionen, er, at der er i premium-versionen, der er multibruger og nabohjælp, sådan så, at din nabo kan få besked fra dine sensorer, hvis der foregår et eller andet. Det er der ikke i den gratis version, der kan du altså ikke bruge multibrugerfunktion, så der er kun én i familien, der kan være sat op til den her, og der er ikke nogen nabohjælp at hente. Og så røg mit script ned igen fra mit kamera. Hold kæft. Nå, never mind. Jeg tror, jeg fik sagt alt, jeg skulle sige. Men lad os få sat point. All-in-one alarm op. Og jeg kunne forestille mig, at vi skulle ind og hente en app. Ville det ikke være nærliggende? Jeg bruger igen min iPad til at sætte det her op, ligesom jeg gjorde sidst med min NetAtmo, men altså Android. Er fuldstændig det samme, og fordelen ved iPad'en her er, at jeg har sådan en fed screen recorder. Den er jeg blevet rigtig glad for. Så skulle vi prøve at gå i App Store. Nu har jeg ikke kigget i manualen, så jeg har ingen idé om, hvad det her hedder. Men skulle vi prøve at skrive minut, point smart home.
eller andet. Kom nu, tak. Og ligesom alle andre apps, så skal man lave en konto, så lad os gøre det. Kan jeg logge på med Facebook eller noget? Nej, det kan jeg ikke. Nyhedsbrev? Nej, tak. Jeg har læst og accepterer. Opret konto. Tillader Point sender pushbeskeder. Ja, selvfølgelig vil jeg det, ellers så får jeg jo ikke nogen beskeder om, at huset er ved at brænde ned. Tillader tak. Og tillader tak. Tryk på menuikonet i øverste venstre hjørne for at tilføje et nyt hjem. Jamen, lad os gøre det. Tilføj et hjem. Opret et nyt hjem. Eller man kunne deltage i det eksisterende. Vi har ikke noget. Og lad os bare sige del placeringsdata. Tillad altid. Og tilføj hjem. Ingen points i dette hjem. Gå til fanen points. For at tilføje en. Jeg har heller ikke tændt den endnu, så tryk på plus i øverste hjørne for at tilføje. Ja, tak. Slå point til med tændknappen. Og som sagt, der sidder en tændsluk i bunden. Måske ikke noget på den, men vi siger start installation. Tryk på point indtil den blinker lilla. Der sker ikke en dut. Der, sådan, så blinker den lilla. Kan I se det på kameraet? Opret forbindelse til Point. Må Point bruge Wi-Fi-netværk? Ja, ja, det gør du bare. Opret forbindelse, det kan tage op til et minut. Luk ikke denne skærm. Vælg det Wi-Fi-netværk, som Point skal oprette forbindelse til, og det er RepairGuide.dk, det er fuldstændig rigtigt. Opret forbindelse. Og det er 2,4 GHz netværk. Husk det, at du ikke prøver at koble den op på et 5 GHz, fordi så virker det ikke. Monter point i loftet. Point registrerer bevægelser under monteringsstedet. Det anbefales at montere point et sted, hvor folk ofte bevæger sig forbi. Det kunne være i dit køkkenområde eller oftest i dit gangområde, for eksempel, når man kommer og går. Vi siger OK. Vælg en placering til denne point og giv den et navn. Og vi giver den et navn. Køkken. Det er fint. Point installeret. 27,3 grader. Der er altid varmt hos mig, og alting er slukket. Luftfugtigheden er 37 grader, og PT er støjniveauet 18 dB. Det passer nok ikke, når jeg sidder og snakker her. OK. Beskyt dit hjem med Point. Når alarmen er sat til, giver Point dig besked om uønskede bevægelser. Tilføj familiemedlemmer, og de kan altså få fuld adgang til Point. Bare vær opmærksom på, det kræver den her premium account, men der følger 12 måneder gratis med, så kan du så se, om det er noget, du gider at fortsætte med. Venner kan hjælpe dig i nødsituationer, og Point advarer automatisk dine valgte venner ved en nødsituation, hvis ingen i familien åbner appen inden for 45 sekunder. Det vil sige, hvis du har familiemedlemmer, som ikke reagerer på en given alarm, så ryger alarmen altså videre til dine valgte venner. Og vi er på Søvang Allé, og vi er i køkken. Og vi kan se klokken her, og vi kan se batteriniveauet, og som sagt, skimmelrisiko er den ved at analysere. Og hvis vi tænker lidt tilbage, så har jeg jo sagt, at en luftfugtighed på over 50, så begynder vi altså at komme ind i noget snask, vi ikke skal have. Så med 37% luftfugtighed her, så burde vi være inden for grænserne. Og trykket her, det atmosfæriske tryk, er 1013 hektopascal. Jeg har ikke en SKID forstand på det, men det må google dig til, fordi det interesserer mig ikke særlig meget. Men produktet skal jo altså ikke ligge her foran mig. Men jeg har sådan en lysskinne heroppe, hvor jeg lige kan montere den på, tror jeg. Og så håber jeg, at den holder, at den ikke falder ned. Så det gør jeg lige. Så fik jeg monteret den her pointalarm op på min lysskinne. Så jeg håber ikke, at jeg får ødelagt tapen alt for meget til
den næste bruger, men, eller den falder ned for den sags skyld. Jamen, så er Point monteret i loftet op over mig. Og lad os se en gang, hvad vi kan her. Jeg kan se, at appen er ikke optimeret til en iPad i hvert fald, men vi kan da lige gøre den større. Der er en log her. Hold øje med dit hjem. Første rapport er lige kommet. Godt klaret, din Point er nu op at køre. Der er simpelthen en logfil, der fortæller, hvad der sker hjemme i dit hus. Det er jo først og fremmest en alarm, i hvert fald sådan en all-in-one-alarm. Rigtig mange mennesker derude bryder sig ikke om at have et kamera i deres hus, og det er jo fair nok. Alt kan jo nærmest hackes i dag. Der er ikke så meget at hacke på den der Point, fordi du får i hvert fald ikke noget billede på. Alle mulige sensorer har den, men den har ikke noget kamera, så det kan være en god ting for nogen. Lad os prøve alarmfunktionen af og se, om det virker. Og det er jo selvfølgelig, eller det er nærliggende, at du monterer den i din gang, indgangspartiet eller som sagt flere pointalarmer rundt omkring i dit hus, hvis du har et større hus. Så vil de selvfølgelig allerede reagere på en given alarm. Men lad os prøve at slå alarmen til. Nu siger den, at bevægelse under Point udløser alarmen, og du vil jo typisk, nu sidder jeg meget stille, nu vil du typisk sætte alarm til, når du forlader dit hus, og så lad os teste, når jeg bevæger mig her om lidt, om der sker noget. Så kom der en alarm, og jeg har nu 45 sekunder til at slå den fra. Det har jeg ikke tænkt mig at gøre. Lad os se, hvad der sker her. Den står og bipper derop. Der er ikke noget lys på, men den står og bipper derop i hvert fald. Meget irriterende lyd, men det kender I jo. Nu går min mikrofon sikkert helt amok om lidt. Jeg skal nok skrue ned. Jeg har 8 sekunder. 5, 4, 3, 2... Holy cow! Den var høj, den alarmlyd, men det var jo også meningen. Jeg kunne levende forestille mig, hvis man havde sådan en 2-3-4 stykker af dem i huset. Er der svedt, hvor vildt det støje. Jamen det virkede fint. Skal vi lige prøve en gang til og slå alarmen til og så se, hvor sensitiv den egentlig er. Så er alarmen sat til. Bevægelse under Point udløser alarmen. Så er spørgsmålet, hvor meget jeg skal bevæge mig, før vi får en alarm. Og jeg er lige under den nu. Ja. Så fik vi en warning om, at alarmen er gået i gang. Jeg prøvede faktisk lige den her funktion med tamper, altså hærværksdelen, hvis man kan kalde det sådan. Jeg var lige op på stolen, og så fjernede lige alarmen. Og det kan vi se her i loggen. Point blev fjernet til, eller Point blev fjernet fra, eller sat tilbage på sin monteringsplade. Og det er fuldstændig korrekt. Jeg var lige op og pille den af og sætte den på igen, og der er altså kommet en log omkring det. Lad os lige prøve en ting. Jeg har swipet Point-appen ud af min iPhone eller iPads hukommelse. Lad os lige gøre det samme på min telefon. Nu slår jeg alarmen til. Sådan, så er alarmen sat til, og så swiper jeg lige alting ud her. Og så kunne jeg godt tænke mig at se, hvad sker der nu, når jeg udløser en alarm. Nu fik jeg udløst alarmen i hvert fald, og vi leger. Det er en indbrudstyv, der er hjemme hos mig. Jeg får ikke nogen besked på min telefon endnu i hvert fald. Jeg har heller ikke min Point-app åben på min mobiltelefon eller iPad. Så lige om lidt, så får vi en over nallerne. Skal vi se, hvad der sker. Kom så, Point. Den kom så der. Og sådan. Okay, så forstår jeg det. Du får simpelthen først den her push-besked, når
tiden er udløbet på din alarm. Og så skal du skride til handling, eller også så vil dine venner bekendte, hvis du har premium abonnementet, som du selvfølgelig har 12 måneder, så vil de få besked, og så er det dem, der skal skride til handling om, hvad der foregår. Interessant, og det var både min iPad og det var min mobiltelefon, der fik den samme besked. Så det må man sige, det spiller jo bare. Temperatursensoren er jo god at have, så man kan se, hvad der er i hver enkelt rum, og der vil hver enkelt point jo være listet i den her menu her. dB-niveauet, hvor højt lyd der er derhjemme, kan være interessant, hvis du har teenager, og der sidder sådan en bandit her på hvert værelse, så når du er på arbejde sent om aftenen, så kan du altså få en besked. Du kan sætte nogle threshold, nogle værdier. Lad os lige prøve at se, hvor vi finder dem, men du kan sætte nogle værdier for, hvor højt der skal være af støj, inden at du får besked. Det kan du vist også med luftfugtigheden. Skal vi ikke prøve at kigge på det? Så vi går ind på dB, så er der et lille tandhjul her. Her. Nattelys. Der kan man også sætte nattelys til. Pointlys op, når bevægelse registrerer sig om aftenen. Det kunne jeg godt tænke mig at prøve. Og det skal være fra klokken 8 af. Skal vi bare sige det? Fra klokken 8 til 06 om morgenen. Og så har vi de her tærskler for besked om en bestemt temperatur, fugtighedsgrad og lydniveau. Point måler lydniveauet hver andet sekund. Og få besked om ændringer for lyd, det kunne vi godt tænke os. Og så er det bare et spørgsmål om, hvor høj dB der er tale om her. Jeg ved egentlig ikke, hvor høj dB det er, når man bare sidder og taler sammen, kontra hvis man sidder og rover. Men vi kunne prøve... Skal vi prøve 60 dB? Så kan jeg prøve at tale højt lige om lidt. Og tærskler igen. Jeg kunne godt tænke mig at få besked om temperaturændringer, hvis min temperatur kommer op på 27 grader. Og lav temperatur, det er hvis den er nede på 19 grader. Og fugtigheden, det kunne jeg også godt tænke mig at få vide, hvis den er 50 eller derover. Og lav, det er hvis den er under 30, vil jeg sige. Lad os gemme det. Avanceret. Hvad kan vi der? Der har vi firmware-versionen, vi har MAC-adressen, og vi kan opdatere Wi-Fi-settings. Nattelys fik vi sat op, og vi fik sat de her tærskler op omkring 60 dB, 27 grader, 19 grader og fugtighed. Yes, yes, yes. Bum, bum. Skulle jeg ikke prøve at tale meget højt? Jeg skal nok skrue ned på videoen, så I ikke bliver blæst ud af jeres højtaler. Ja, hallo, hvad laver du, mand? Jeg siger til dig. Nu talte jeg meget højt i hvert fald. Skal vi se, om vi får en besked? Jeg ved ikke, om jeg talte over 60 dB. Der sker ikke en skid. Så banker vi lidt i bordet. Det er måske heller ikke over 60 dB. Det burde det faktisk være. Den burde faktisk spike op over 60 dB. Men lad os da prøve en gang at gå ind i point under loggen. Skal vi opdatere? Sker ikke noget. Lad os gå tilbage til lydniveau op på tandhjulet. Og sætte nogle tærskler. Så lad os sige, at vi gerne vil have over 50 dB, vil jeg gerne vide. Så vil jeg gerne have besked. Folk må tro, jeg er åndssvagt. Jeg har mit vindue åbent derhenne. Jo, jeg har ramt 67 dB i forhold til appen herude. Høj lydniveauer. Lydniveauet er over den brugerdefinerede tærskel. Men jeg får ikke nogen push-besked på det. Og det. Jo, jeg fik en push-besked på min telefon. Faktisk. Høj lyd i køkken. Jeg swiper lige det hele ud. Nu har jeg hverken point åben på min iPad eller min Android-telefon.
Og så taler jeg rigtig højt. Så ved jeg ikke, om det virker. Om jeg får en pushbesked på min mobiltelefon, der sker ikke en skid. 50 dB er egentlig ikke så meget. Jeg vil skyde på, at din opvaskemaskine, den støjer omkring en 40, 42, 44 dB eller sådan noget måske. Jeg tænker, jeg spiller lige noget høj musik på min Harman Kardon højtaler bag mig. Der er ingen tvivl om, at jeg i hvert fald spiller over 50 dB. Det er helt sikkert. Men jeg får ingen besked fra min point her. Nå, det med den der skrub skide på. I følge point, så skulle den her all-in-one alarm altså også kunne give mig besked, når nu fugtniveauet eller temperaturen overstiger en vis tærskel, som vi jo satte ind i appen. Så jeg er ved at koge en gryde vand bag i mig, så vi kan få noget fugt og noget temperaturudsving, som jeg har tænkt mig at holde op mod den her point-alarm. Og så lad os se, hvad der sker herinde i appen, om jeg får besked om de her ændringer. For jeg har jo sat nogle tærskler på luftfugtighed og temperatur. Alt over 27 grader vil jeg have besked om, og jeg vil også have at vide, hvis luftfugtigheden kommer over 50. Så nu ser vi lige, hvad der sker, når jeg sætter den der gryde vand henover. Den er lige ved at koge. Jamen, så har jeg en gryde med varmt vand. Lad os se, hvad der sker, hvis jeg lige tager min iPad med her, og så holder den oppe over, eller under hedder det. Så skal jeg passe på, at jeg ikke brænder mig. Men om der sker noget i den her app, og hvornår det sker. Der sker over en skid. Fik vi noget som helst ud af det? Jeg synes ikke rigtig min app her, den den er lidt lang tid om at reagere. 74% luftfugtighed nåede vi op på, og 27,1 grad varm. Ingen pushbeskeder til min iPad eller til min Android-telefon. Trods at vi er over de tærskler, som jeg satte. Men den målte det der i det mindste. Jeg kan se mit loft op. Det er helt fugtigt rundt omkring den her home alarm. 27,5 grader er det nu, og luftfugtigheden er steget helt op til 78%. Den har to andre funktioner, den her all-in-one alarm. Den ene er, at den skal kunne lytte til andre alarmer og give dig besked, såsom en røgalarm. Der er jo ikke nogen idé i at have en røgalarm derhjemme, hvis ikke du er på arbejde. Så kommer du bare hjem til et nedbrændt hjem. Det får du jo ikke besked om, at huset brænder. Det er jo kun, hvis du er hjemme, at du hører den her alarm. Men den her all-in-one alarm skulle altså kunne høre din røgalarm, og så give dig besked herom, og så er der også glass detection, hvis der er noget glas, der bliver smadret. Så skulle vi ikke teste det? Lad os starte med, at vi tester røgalarmfunktionen, om den kan høre en røgalarm, der går i gang. Jeg har fundet en lille røgalarm frem her, som jeg købte i forbindelse med, jeg skulle lege med det her Samsung SmartThings Hub, som jeg ikke rigtig er kommet videre med, men så kan vi da mindst teste, om Point her kan høre den her alarm her og reagere på det. Jeg går ud fra, at alarmen nok skal være sat til her, før at den hører det, men det kan vi jo så prøve. Så må jeg jo så bare sidde stille, så den ikke mærker min bevægelse, og nu hiver jeg batteriet, havde jeg sagt. Nu hiver jeg lige den her split ud her, så der kommer strøm på den her alarm her, og så sætter vi alarmen til her. Det kunne være, at jeg skulle holde den her nede under bordet, fordi den støjer rimelig meget, den her. Alarmen er sat til, og så leger vi, at der er brand
hjemme hos repairguide.dk, og jeg er på arbejde. Det virkede. Søvang Allé 18, alarmlyd detekteret i køkkenet. Så Point er altså intelligent nok til at kunne høre en anden alarm, og så give dig besked om, at der er altså en alarmlyd, der er gået i gang derhjemme. Så er der en ting til, og det er den her glass detection. Hvis nu er der noget, der bliver smadret hjemme hos dig. Så skulle vi ikke slå alarmen til, og så smadre et eller andet? Jamen, så står jeg over ved min vask, fordi at jeg havde tænkt mig, at vi skulle smadre et glas. Jeg har fundet et vinglas, som jeg synes er grimt, så det kunne vi smadre ned i min vask, og så kan vi høre om, eller finde ud af, om den her point-alarm, den rent faktisk kan høre, når der er noget glas, der smadrer. Så skulle vi ikke bare prøve det eksperiment? Så lad os gå ind i vores point-alarm her, og så sætter vi en alarm til. Og så står jeg helt stille, og så smadrer vi et glas. Og så vender jeg lige hovedet, fordi jeg skal ikke have glas i ansigtet. Nu er alarmen sat til. Er I klar? Det skete der umiddelbart ikke noget ved. Så tager jeg da lige et vinglas mere. Nå, det ja, nu så den, jeg bevægede mig. Vi slår lige alarmen fra. Sådan rent glasmæssigt, i hvert fald vinglas, det billige af dem, kunne den ikke detektere. Den kunne i hvert fald ikke høre, at det var vinglas. Jeg ved ikke, hvad der skal til, før at den her pointalarm, den hører efter en glaslyd. Om en rode lyder anderledes end end sådan et par vinglas her. Jeg sender regningen til smart.dk. Så kan de betale to nye vinglas til Repair Guy. Men hvis vi lige skal opsummere i dag, hvad vi har lært omkring den her point-alarm fra Minute, så er selve alarmdelen jo altså helt fin. Den detekterer bevægelse i rummet og giver en besked om, at der er altså en alarm, der er blevet trigget, og så kan du enten slå den fra, eller også kan du tage action på det. Så er der temperaturmåling, støjniveaumåling og luftfugtighedsmåling, og så det her tryk hektopascal. Jeg ved ikke, hvad du vil bruge det til, om du har noget fornuftigt at bruge det her til. Glass detection kunne den i hvert fald ikke detektere på mine to vinglas. Det kan være, der skal en anden glaslyd til. Det skal ikke kun. Det var højt nok i hvert fald i mine ører, da de glas gik i stykker, men det så point-alarmen ikke. En anden god ting, det var jo, at den rent faktisk hørte min røgalarm her gå i gang. Så, og det fik jeg også besked på, så det er jo en ret vigtig ting at tage med, at den kunne høre min røgalarm derhjemme. Ja, det var dagens video fra RepairGuide.dk i dag. Point All-in-One Alarm fra svenske Minute. Kunne du tænke dig at vinde den her Point Alarm, så fortæl mig nede i beskrivelsen, om du selv har røgalarmer derhjemme. Og om Minute her, har den et indbygget kamera? Har den et indbygget kamera, og har du selv røgalarmer? Fortæl mig nede i beskrivelsen, så er du med i konkurrencen. Næste gang jeg laver en Phyllis Corner, så trækker vi en vinder til den her Minute Alarm, og vi skal også finde en vinder til de her fede creative højtalere. Og så hop lige ind på smart.dk's hjemmeside, og der er 10% på de her point alarmer oven i hatten. Oven i den rabat, der er i forvejen, så er der 10% ekstra. Hvis du køber tre alarmer, så får du den ene gratis, plus at du får 10% her fra Repair Guy. Og Repair Guy, rabatkoden denne her gang er RepairGuy2. RepairGuy2. Kan I have en fed dag derude? Vi ses! Hej hej!